Værsgo. Jeg hedder Benita Mølgaard. Jeg har Da Vinci i Herning, som sælger kunstartikler. Jeg har været i AUF-regi og undervist i malekurser i 4 sæsoner nu. Og jeg har tænkt mig at fortsætte med det. Og det gør jeg simpelthen fordi, at jeg har mulighed for at komme ud til rigtig mange Værsgo. Jeg hedder Benita Mølgaard, og jeg har Art Da Vinci i Herning, som sælger kunstnerartikler. Jeg underviser i AUF-regi og har gjort det i 4 sæsoner nu. Jeg er rigtig glad for det, og jeg har tænkt mig at fortsætte med det. Jeg gør det simpelthen fordi, at jeg har mulighed for at nå nogle folk, som jeg ellers ikke ville kunne nå i forbindelse med mine malerkurser. Og det synes jeg er rigtig fedt.